Så er vi til Danmarks Cruise i Thisted. Temaet det er gangster. Her i klubben der mente vi jo, at alle var klædt ud som gangster, så vi er jo så El Polizia. 11 panser. Og vi har stadig hele banden herinde. Og mægtig morsomt, synes vi selv. Men vi er også småbarnlige. Så her det er de der betjente, som er i lommen på andre. Crooked Cops. Det er ikke meget for. Så er en moderne gangster, vi har her. Der er nogen, der filmer os. Det er klart ulovligt. Nu må vi snart gøre noget ved det. Skal I have noget suppe? Knibbelsuppe. Det går bedre. Nej, du skal ikke komme hen. Det er lige en boller. Du skal ikke pege. Det gør jeg heller ikke. Det sker, du peger. Der er skød mig i roden. Har du flere klunker, eller hvad? I've got balls. Nej, jeg tisser kun med den. Ja. Slyngland banditter over det hele. Hele bundet. Ja. Hvad er det, I så vidt op? Ja, Danmarks Cruise 2011. Det sidste i Nordjylland.